Halløj. God aften alle sammen. Kan I lige give mig en tommelfinger op, hvis I kan høre mig? Godt, så er der lyd igennem. Jeg giver den lige et minut mere. Jeg kan se, der er stadig nogen, der kommer ind her, så jeg vil lige give de sidste en chance. Vi mangler en hel del i forhold til deltagerlisten, men jeg ved også, der var nogen, der bare ville se det på replay. Øh, men jeg giver den lige et minut mere, inden så de sidste lige får chancen for at komme på. Så er der lidt stillstand i det her, så tænker jeg lige, at vi så småt går i gang måske. Øhm, ja, men velkommen til jer, der er kommet på. Resten må jo høre min velkomst, når de dropper ind efterhånden, eller ser replayen. Øhm, jeg har jo kaldt det her webinar for bindevævet, det skjulte problem. Man kunne også have kaldt det bindevævet, den oversete årsag, fordi min erfaring siger mig, at der er rigtig mange af de problemer, som vi kropsbehandlere ser i forhold til smerter og stivhed. Kirsten skriver, at der ikke nogen lyd. Jeg bruger Zoom. Har I andre lyd? Kan I godt høre mig godt? Ja, du får fint igennem. Ja, godt, tak. Godt, så er det noget hos dig, Kirsten, der er problemet. Jeg skriver lige til Kirsten hurtigt herinde i chatten. Jo, jeg kan se, at de andre skriver også, at der er lyd, så godt. Jeg lukker lige ned for det igen. Ja, men velkommen igen. Som sagt, så har jeg erfaring med, at rigtig mange af de problemer, vi ser i hundens bevægeapparat i forhold til smerter og stivhed, det skyldes et overbelastet bindevæv. Men hvordan er det lige, at det her bindevæv kan blive overbelastet, og kan vi hjælpe vores hunde til et sundere bindevæv, og hvis ja, hvad kan man så gøre? Og alt det her, det vil jeg komme meget nærmere ind på det her webinar. Til jer, der er nye, jeg kan se, der er nogle nuværende kursister, der er nogle tidligere kursister, der er nogle af mine kollegaer med, det er rigtig dejligt at se jer. Men der er måske også nogen, der ikke kender mig, så jeg vil bare lige kort præsentere mig. Og jeg hedder som sagt Helle Hoffmann, så jeg er hundefysioterapeut, jeg er kraniosakralterapeut til dyr og mennesker, og så er jeg også organterapeut. Jeg holder masser af kurser, og jeg underviser andre om jeg underviser andre i kraniosakralterapi til hunde. Privat, der har jeg klinik, eller arbejdsmæssigt har jeg klinik i Værløse, og privat, der har jeg selv 3 hunde, 3 labradors, som jeg træner jagttræning med, og tidligere har jeg haft terriers, jeg har haft hund siden 1990, og jeg har trænet alt muligt med mine hunde, sportræning, jagttræning, gravjagt, eftersøgning, agility, rallylødighed, så jeg har været lidt over det hele. Så jeg vil lige starte en præsentation op her. Skal jeg lige finde den et sted herinde? Og sådan. Så skal jeg lige have lukket en mere ind her. Og så ikke der sker noget med præsentationen. Den kommer der. Ikke lige det, vi skulle have set. Jeg stopper den lige igen 2 sekunder. Der er lige noget, der driller lidt her. Sådan der. Så prøver jeg lige at få den på igen. Så, der var den. Yes. Øhm, jamen som sagt, så arbejder jeg jo til dagligt med hunde, som hundefysioterapeut og som kraniosakralterapeut. Arbejder også i øvrigt rigtig meget med hunde, der har oplevet et chok eller traume. Og mange af de spændinger, jeg ser i hundenes krop, det er faktisk, det skyldes noget bindevæv, der ikke arbejder helt med. Og spændinger i det her bindevæv, det kan jo opstå af mange forskellige årsager.
og det er noget af det, jeg vil komme ind på her i løbet af aftenen. Bindevæv, det er det væv, som vi og vores hunde har allermest af i hele vores krop, så det har jo rigtig stor betydning for vores hundes velbefindende, at det her bindevæv, det har det godt. Den nyeste forskning, den viser, at det har afgørende betydning for både vores, men også især vores hundes sundhed og velbefindende, at bindevævet har det godt. Og der er gennem de sidste år kommet meget mere fokus på bindevævet, ikke bare hos os mennesker, men også hos vores hunde, fordi vi jo lever længere og længere. Og mange af de problemer, vi ser i bindevævet, de opstår først op i alderen. Det er jo sådan noget som slidgigt for eksempel, eller bare stivhed i det hele taget i bindevævet. Det kan også være skader, gamle skader i ledbånd og sener, som først viser sig, når hunden kommer op i alderen. Og vi er jo blevet bedre til at holde vores hunde i live, og hurra for det, men det gør også bare, at vi ser nogle problematikker, som man måske ikke gjorde for 20 år siden. Mange af det som der faktisk også er i det, det er, at grundstenen til et sundt bindevæv hos vores hunde, det bliver faktisk lagt i hundens valpe- og unghundetid. Så det er faktisk rigtig vigtigt, at vi kommer godt fra start, og det vil jeg også komme nærmere ind på. Det er aldrig for sent at gøre noget ved det. Så man kan, selvom man har en ældre hund, der måske har nogle problemer, så er det bare at komme i gang med at få gjort noget ved det, men det bliver aldrig lige så godt, som hvis der er blevet bygget et godt fundament, fra bunden af. Det vil svare til, at vi andre, vi startede med at gå til yoga som 80-årige, og så tror jeg, vi kan blive smidige og gå i spagat. Men der kan selvfølgelig ske nogle ting. Der er en professor, en professor, der studerer eller forsker i idrætsmedicin på Bispebjerg Hospital. Han hedder Michael Kjær, og han har sagt, at smerter rundt om i kroppen stammer ofte fra bindevævet i de forskellige strukturer, som bindevævet udgøres af. Men hvad er det så for nogle strukturer, det er, og hvad er bindevævet egentlig for en størrelse? Og nu skal jeg lige have min præsentation til at køre fremad. Her var der. Bindevævet er meget kort beskrevet i min gamle anatomibog. Den er så ikke så gammel ligesom det på det billede her, men nok ret forældet i forhold til, hvad der står om bindevæv. Fordi at ud af de her godt 600 sider, der er i min bog, der er det faktisk kun omkring halvanden side, der står om bindevævet. Og når jeg tænker på, hvor meget det fylder bare i mit liv med bindevæv, og hvor meget det fylder mere og mere i forskellige behandlers tilgang til kroppen, så er min anatomibog nok lidt forældet. Men det, der står, det er, at bindevævet er et uafbrudt net af et blødt, tæt væv, som gennemtrænger, omgiver og fletter ind i alle muskler, knogler og organer og binder disse sammen, i det vævet fungerer som en homogen enhed. Og det passer jo sådan set meget godt. Det er en fin kort beskrivelse af, hvad bindevævet er. Fordi hvis ikke vi havde bindevæv, så ville vi ligge som sådan en slatten gang gelé på gulvet, for det er bindevævet, der får det hele til at hænge sammen. Hud, knogler, muskler, organer, led osv. Og det her med den homogene enhed, der skal du forstå det på den måde, at det er som der også står her, et net af noget meget fint væv, som er overalt i kroppen, og det hele det her hænger sammen. Altså så bindevævet hænger sammen igennem hele kroppen. Det vil sige, at hvis der sker noget, og kroppen får et knups eller et slag eller et eller andet, og der sker noget et sted i kroppen, som så gør, at vævet trækker sig lidt sammen der, så vil det påvirke hele det her net af bindevæv i resten af kroppen. Så derfor ser vi nogle gange, at der hvor vi måske tror, der er et problem, det er kun et sekundært problem, eller måske ligefrem et tertiært problem. Altså, så det er slet ikke årsagen til, at hunden måske halter. Vi skal finde i det ben, hvor den halter, men vi skal finde årsagen et helt andet sted. Og det er ikke kun muskler og knogler og led, der bliver berørt af det her. Det er også som sagt organer, det er blodkar, det er lymfekar, det er nerver. Alt bliver påvirket af bindevævet. Hvis du er interesseret i en lidt mere slavisk gennemgang af
af hvad bindevævet er for noget, så har jeg et andet webinar, der ligger inde på min hjemmeside, som man kan købe og få adgang til, hvor jeg sådan går meget mere dybt med, hvad er bindevævet egentlig for nogle strukturer og sådan noget. Men her kommer jeg jo mere ind på alle de her ting, hvad kan vi gøre for bindevævet. Skal jeg lige... Så hvad er bindevævet egentlig for en størrelse? Jo, den vigtigste bestanddel i bindevævet, det er faktisk kollagen. Kollagen, det er det molekyle, som vi har mest af i vores krop. Men udover det, så har bindevævet også en masse andre bestanddele, alt efter hvor at det sidder henne i kroppen. Så der er for eksempel sådan noget som elastin, glucosamin, hyaluron, nu kan jeg ikke engang sige det, hyaluronsyre, og sådan nogle ting, der også indgår i bindevævet. Og hvis du er en af dem, der går op i hudplejeprodukter, så har du sikkert hørt om nogle af de her eller nogle af de her bestanddele. Men bindevævet, det findes altså, som sagt, overalt i kroppen, i knogler, led, hud, sener og alle organer, der er inde i bughulen. Jeg fik ikke lige sat den her på, den kommer lige her, hvis den vil. Yes. Så det er altså alt, hvad der er i kroppen. Så for eksempel i en lever, hvor der er en masse celler, der arbejder, de er omgivet af bindevæv. Musklerne er omgivet af bindevæv, muskelfibrene er omgivet af bindevæv. Rundt om organerne ligger der bindevæv, osv. osv. Bindevævet, det sørger for struktur, og det er det, der gør, at en sene ser ud, som den gør, og et organ ser ud, som det gør. Og så tilpasser det sig det sted i kroppen, hvor det ligger. Så for eksempel det bindevæv, der er i huden, det er meget elastisk. Når jeg bøjer min albue, så skal huden jo kunne ligesom gå med rundt om leddet, når det bliver bøjet, men det skal også kunne trække sig sammen, når jeg strækker min albue ud igen. Hvorimod de ledbånd, der sidder inde i albuen, de skal faktisk være ret stive for at stabilisere det her albueled. Så de har en anden struktur. Så bindevævet, det er mange forskellige ting, alt efter hvor det sidder i kroppen. Vi har for eksempel også sådan noget som akillessenen, som hunde jo også har. Og den skal både være meget stærk, men den skal også være meget smidig. Og det er den, der sørger for, at når hunden sætter fra med et bagben, så bliver ligesom kraften fra bagbenet ført videre op igennem akillessenen, op igennem kroppen og får hunden til at flytte sig fremad. Når valpene er små, og man tager et røntgenbillede af en valp, så ser det nærmest ud som om, at knoglerne svæver frit ind i kroppen på hunden. Og det er simpelthen fordi, at der på det tidspunkt, der består størstedelen af valpens skelet egentlig af bruskvæv. Men det forbener gradvist, det ossificerer kalder man det, og det betyder, at det her bindevæv, det går ind i en symbiose med forskellige mineraler, og så bliver det et meget stift og meget hårdt materiale. Men det er stadigvæk på baggrund af bindevæv. Og netop fordi, at det her bindevæv, det sidder overalt i musklerne, i muskelceller og senere ledbånd, så er det jo altså også det væv, der sørger for, at kraften fra muskelcellerne bliver ført videre rundt i kroppen, så bevægeapparatet fungerer, men det er også faktisk det muskelvæv, der er i hjertet, der gør, at den kraft, der er fra hjertet, kan blive ført videre. Er bindevævet et dødt væv? Det er der en af myterne, der hedder, at bindevævet er bare et stift og dødt væv. Eller det var i hvert fald det, man troede indtil for bare nogle få år siden. Men det kan vi godt aflive den myte med det samme og sige, nej, det er det absolut ikke. Bindevævet er et meget levende væv, og det er nok været set lidt i skyggen af, at man har været meget optaget af de her også vigtige muskelceller, for eksempel, der kan en masse spændende. Og så har man bare tænkt, bindevæv, det var bare noget, der holdt muskelcellerne sammen, og så bare fulgt med, når muskelcellerne lavede noget interessant. Og så har det måske også været lidt overset, fordi det faktisk har været lidt svært at måle på det og teste på det. Man kan ikke bare tage en blodprøve for eksempel og se, hvordan er tilstanden i den her hunds krop, hvordan er tilstanden på bindevævet i den her hunds krop. Ligesom man kan for eksempel på organer.
Så det er først nu her, at forskningen faktisk begynder at komme med på den her bane og begynder at kunne lave nogle test om, hvad er det egentlig, der sker i bindevævet. Man ved også i forhold til tidligere, at mange sygdomme, der er det faktisk bindevævet, der er involveret. Nogle af de muskel- og ledsygdomme, man senere eller tidligere har tænkt, at det var bare noget med muskelvæv at gøre, eller det var et dårligt led, der har man nu faktisk fundet ud af, at det er faktisk bindevævet, der er involveret der. Vi har sådan noget som helt almindelig slidgigt, hvor at det er jo bruskvævet, der bliver nedbrudt, og så kommer den her slidgigt. Så rigtig mange sygdomme, der er der enten for let bindevæv, for eksempel slidgigt, eller også er der nogle sygdomme, hvor der er for meget bindevæv. Og en af de sygdomme, hvor der for eksempel er for meget bindevæv, det er en sygdom, der hedder fibrotisk myopati, som er en sygdom, der rammer blandt andet schæferhunden, men også nogle andre racer. Og der sker der det, at en del af muskelvævet bliver omdannet til bindevæv, og det gør, at musklerne bliver stramme og ufleksible. Vi har også noget som hudkræft. Det er faktisk også bindevæv, der er involveret der. Man har også lavet studier, hvor man kan se, at kræftceller faktisk kan finde ud af at lave deres eget bindevæv. Så der kan vi jo virkelig tale om dårlig bindevæv på den konto. Så bindevævet har mange forskellige aspekter. De her fedtknuder, som hundene får, er også bindevæv, og de er jo for det meste harmløse heldigvis. Og så har vi altså også for eksempel en hjertesygdom, der hedder MMVD, hvor bindevævet i hjertet hjertemuskulaturen ligesom bliver indlejret og ødelægger hjerteklappen, der går fra venstre hjertekammer til venstre forkammer. Så mange af de her sygdomme, hvor bindevævet er involveret i, så er det enten fordi, at bindevævet forsvinder, eller at der kommer for meget bindevæv i et område. Hvad er det så, der kan påvirke hundens bindevæv? Så det kan blive, så der kan ske nogle forskellige ting med det, i negativ retning, kan man sige. En af de ting, som man er meget overbevist om, det er, at genetik bestemmer faktisk en ret stor del af, hvordan vores bindevæv har det. Det ved man fra mennesker. Vi kan jo bare se på forskellige arter af mennesker, at hvis man møder en asiat, så kan det nogle gange være rigtig svært at aldersbestemme dem, for de bliver slet ikke rynket i huden, som vi kaukasere os der bor i Europa. Og derfor kan vi nogle gange som europæer have svært ved at ligesom helt bestemme en asiats alder. Det er der også hos hundene. Der er genetik også involveret. Der er noget, de får så heldigvis ikke rynker, kan man sige, som vi gør, men der er noget genetik, der både er racemæssigt bestemt, og så er der også noget, der helt klart kan ligge i forskellige linjer inden for den enkelte race, at nogle hunde måske mere udvikler gigt end andre hunde, osv. osv. Der er jo også nogle sygdomme, der er genetisk betinget. Så kan sådan noget som inaktivitet virkelig også påvirke hundens bindevæv i en negativ retning. Fordi hvis ikke man bevæger sig, så bliver bindevævet stift. Aldring har man også en idé om, har en påvirkning på hundens bindevæv. Vi ved i hvert fald, at mange hunde de bliver lidt stivere i kroppen, når de bliver ældre. Det gør vi mennesker også. Men forskning viser faktisk, at selvom man som ældre både mister lidt muskulatur og også lidt bindevæv, så er det faktisk ikke alderen, der gør, at hundene bliver stive i kroppen. Det er faktisk, fordi de begynder at bevæge sig mindre. Og det gør vi mennesker også tit, når vi bliver ældre. Så bevæger vi os ikke lige så meget, som vi gjorde, da vi var unge. Men hvis vi holder vores kroppe aktiv hele livet igennem, både hunde og mennesker, og er aktive, også op i alderen, så, og man siger, når man bliver gammel, har en sund krop, der har været fysisk aktiv, og man stadigvæk sørger for at være aktiv med den, så kan man ligesom sige, at så foregår den der rejse ned ad bakke, altså lidt på første klasse.
Men hvis man er 70 år og har ligget på sofaen det meste af sit liv og set Netflix og spist chips, så starter man måske på 3. klasse, og så går det jo altså, så ender man altså nede i kælderen, kan man sige, når man begynder at blive gammel. Men hvis man er 90 år, har motioneret hele sit liv, stadigvæk er aktiv, cykler måske, går lange ture, øh, går til yoga eller et eller andet, så er man altså på et helt andet niveau, når alderdommen begynder at sætte ind, og nogle af de her aldersbetingede ting med, at musklerne forsvinder lidt, og der er også noget bindevæv, der forsvinder, det bliver man altså ikke lige så påvirket af. Så er sådan noget som dehydrering også noget, der kan påvirke hunden negativt, eller hundens bindevæv negativt. Vi kender jo nok alle sammen det her med, at man kan trække lidt op i huden, og hvis den bliver stående, eller er langsom om at falde ned, så er vi dehydreret. Og rigtig mange hunde får faktisk for lidt vand, især dem, der er på tørkost. Så hvis du fodrer din hund med tørkost, så vil jeg virkelig anbefale at give den sørge for, at den får ekstra vand, for eksempel ved at hælde vand over tørfodret, eller blande en lille smule leverpostej i vandet, så den bliver lokket lidt til at drikke mere, end den ellers ville gøre. Fordi det kan altså også påvirke bindevævet på lang sigt, at den i en periode, især i dens ungdom, har været dehydreret. Så er der et punkt her, som jeg har valgt at kalde kemi. Og kemi, det er sådan alle mulige udefra kommende ting. Det kan være for eksempel bare sådan noget helt almindeligt som miljøforurening, som vi mennesker jo også bliver påvirket af. Men det kan også være foder. Og nu siger jeg dårligt foder, men det behøver ikke være, at man fodrer med Lidls det bedste, havde jeg nær sagt. Det kan bare være, at det foder, som den enkelte hund får, ikke er det mest optimale for den hund. Jeg er ikke foderekspert, så jeg vil ikke gå nærmere ind i det, men det er bare en af de ting, man også ved kan påvirke bindevævet i en negativ retning. Og så er der selvfølgelig også sådan noget som medicin. Hvis hunden har fået meget medicin, eller har fejlet en hel masse ting, og er langvarigt på medicin, så kan det altså også være noget af det, der går ind og påvirker hundens bindevæv. Så det skal man også være opmærksom på. Og måske er det i den tid, hvor hunden får medicin, en ekstra god idé at sørge for, at den virkelig får meget vand, så at kroppen ligesom bliver renset ordentligt igennem, og vi kan få så meget af det her medicinaffald ud af kroppen som overhovedet muligt. Så er der sådan noget som fysiske traumer, det vil sige, at hunden slår sig, den bliver opereret, bliver bidt, alt muligt andet, der sker med dens fysiske krop. Det påvirker selvfølgelig også bindevævet, og det vil jeg komme lidt nærmere ind på om lidt. Og så har vi jo også nogle psykiske faktorer, som man også godt ved påvirker bindevævet, og det er jo sådan noget som stress, langvarig stress og chok, der sætter sig som psykiske traumer i kroppen. Og det vil jeg også komme nærmere ind på om lidt. Et fysisk traume, og der har jeg så skrevet der i toppen, at vi ser altså kun isbjerget, eller vi ser kun toppen af isbjerget. Fordi når en hund får et fysisk traume, så dannes der arvæv. Og det er ikke kun fra operationer, at vi ser de her arvæv, men det kan faktisk også komme fra sådan noget som infektioner og betændelsestilstande i kroppen. Arvæv er egentlig en helt naturlig del af kroppens eller det er en helt naturlig reparationsproces, der går i gang, når kroppen får et sår, så vil kroppen immunforsvar straks gå hen og begynde at reparere det her område, og danne en masse kollagen i det område, der gør, at det bindevæv bliver lidt fortykket, og det er så det, der giver det her arvæv. Jeg har selv erfaring i forbindelse med behandling af tæver, der er steriliseret. For en del år siden, der gik det op for mig, at rigtig mange tæver, jeg havde i min klinik, som havde spændinger i lænden, eller låste ofte i lænden, de også var steriliseret. Og så begyndte jeg at arbejde på, at det her operationsar fra sterilisationen, og det gjorde en markant forskel. Man ved det faktisk også fra mennesker, at kvinder, der har fået kejsersnit eller andre underlivsoperationer, at det kan sidde og trække om i lænden, så de også får lændeproblemer.
Og det er jo det her med toppen af isbjerget. Når man ser sådan et operationsar efter for eksempel en maveoperation, eller et kejsersnit, eller et sterilisation, så ser det jo nok så fint ud uden på huden. Vi kan nogle gange ikke engang se, at der næsten har været en operation, men inde i kroppen, der kan der være en masse arvæv, som vi ikke kan se. Og det er ikke for at sige noget dårligt om dyrlægerne, for de har gjort alt, hvad de kunne. Der er bare ingen af os, der ved, hvordan kroppen heler op. Og der tror jeg også, der er meget forskel på person til person og hund til hund, hvordan den enkelte krop heler op. Og der er måske også noget, der har noget at gøre med, hvordan er hundens bindevæv i øvrigt, hvordan er strukturen i det, får den noget sund mad, hvad sker der? Men der kan altså ske en masse med det her bindevæv inde i kroppen, og der kan jo også opstå det, der hedder adherencer, hvor der simpelthen sker nogle sammenvoksninger på organer og så videre, når der er blevet opereret. Så sådan noget som slag og fald og stød og knups kan også give en form for arvæv. Det er jo ikke ligesom det, vi typisk tænker på som arvæv i forhold til operationer og åbne sår, men hvis hunden slår sig, så vil bindevævet i det område stramme op for at beskytte det væv, der ellers er i det område. For eksempel nerver, blodkar, muskelceller osv. osv. Hvis du forestiller dig, at du har en hund, hvor at der er den anden hund, der løber ind i den, og den får et slag på siden, så vil den måske være øm i muskulaturen omkring ribbenene, så vil vævet omkring ribbenene ligesom trække sig sammen, så vil den trække sig lidt sammen i den ene side. Jeg ved ikke, om I kan se, hvis jeg tænker med hånd, det her det er hundens ryg set opfra, hvis den så får et slag her, og det gør ondt, så vil vævet trække sammen, og så kan man pludselig have en hund, der er skæv i kroppen. Så du kan have en hund, der pludselig er skæv i bækkenet, du kan også have en hund, der er skæv i nakken, det kan være, at det forplanter sig videre op, så den låser et kæbeled, og så videre, så videre. Det er igen det her med helheden, og at hele det her net, hver gang der sker noget et sted i kroppen, så påvirker det hele vejen rundt. Så og det, der så sker, det er jo, at i det her område, der bliver der nedsat, hvad skal man sige, bevægelighed og funktionalitet også. Altså, der kan være en nerve, der bliver afklemt, der kan være et blodkar, der bliver afklemt, og derfor ikke kommer ordentlig blodforsyning ud til de dele af kroppen, og så videre, så videre. Så er der faktisk også sådan noget som infektioner og inflammationer, der kan give arvæv. Altså vi ved jo fra hunde, der får ledskader eller bruskskader som unge, at det er oftest der også, vi ser, at de får skader senere hen i livet. Eller de typisk får gigt i det led senere hen i livet. Det der sker, det er, når der er infektion et eller andet sted i kroppen, så vil immunsystemet prøve ligesom at isolere det område, og I kender det måske fra en byld, hvor der er noget betændelse, og så går kroppen ligesom ind og kapsler det her betændelse ind, fordi kroppen vil jo prøve at undgå, at det kommer ud i resten af kroppen, og så er det, at vi får en byld. Det kan ske alle andre steder i kroppen også, hvis vi for eksempel tager sådan noget som ørebetændelse, blærebetændelse, betændelse i mundhulen, altså det kan være, paradentose og sådan nogle ting. Der er mange steder, der kan ske noget i forbindelse med infektioner. Hvis vi for eksempel tager eksemplet med en blærebetændelse, så vil det betyde, at den her betændelsestilstand i blæren, at eller hvad skal man sige, slimhinden, epitelvævet i blæren bliver ligesom lidt stivere, og det vil gøre, at blæren bliver knap så fleksibel, som den har været tidligere. Og blæren er faktisk utrolig elastisk, fordi den skal jo kunne holde til meget urin, så den ikke sprænger, bare fordi vi lige skal tisse, ikke? Så den er faktisk utrolig elastisk, og det kan så betyde, at den bliver lidt mindre elastisk. Og det kan så også igen påvirke for eksempel sådan noget som urinlederne op til nyrerne, men det kan også være, det kan påvirke alvævet i bækkenområdet, det kan gøre, at hunden måske låser i korsbenet, og det kan for eksempel også gå ind og påvirke prostataen på hanhundene, hvis de har haft en blærebetændelse. Det er ikke sikkert, at det er sådan, og det er heller ikke sikkert, at det kommer til at være noget, der påvirker hunden, bare fordi den har haft en enkelt blærebetændelse, men gentagende infektioner det samme sted,
så vil vævet i det område blive mere og mere belastet af de her infektioner, fordi der simpelthen vil være en form for ardannelse, kan man sige. Jeg glemte i øvrigt tidligere at sige, at hvis I har spørgsmål, så må I endelig skrive i chatten, og så tager jeg det til sidst. Så samler jeg lige op på det. Så har vi jo hele det her aspekt med stress, men også chok, og hvordan kan det sætte sig som et psykisk traume i kroppen. Og nu er jeg stadig stiv og skræk, fordi I kender nok alle sammen det her med, at en hund kan blive helt stiv og skræk, eller man selv har prøvet det måske. Det man skal vide, det er, at nervesystemet er faktisk designet til at kunne tåle og reagere på forskellige farer og have forskellige overlevelsesmekanismer i forhold til det. Det betyder også, at en agility-hund for eksempel, den vil være ekstra stresset, når den skal ind på en agility-bane, fordi den skal performe noget ekstra. Så det her stress, det er jo, kan man kalde sund stress. Den vil kunne... den kan trække vejret hurtigere, den kan hurtigere få ild ud til musklerne, hjertet pumper hurtigere, får pumpet blod ud til musklerne osv., så dens krop kan performe noget ekstra. Det gælder også for en jagthund, der er med på jagt og skal sidde og være skarp og holde øje med, hvor falder fuglene, og markere dem og ud og hente fuglen hurtigst muligt. En politihund, der går spor efter en forbryder eller noget, alt muligt andet. Så hver gang hunden skal præstere noget ekstra, så kommer der noget sund stress op i kroppen, og det gør der også hos os. Og det er vores nervesystem sådan set designet til. Problemet er bare, at hvis det her stress det bliver ved og bliver til langvarig stress, så er det kan give problemer. Så når hunden den oplever, at noget, der er farligt, så kan der ske det, at dens krop simpelthen stivner, og så går hele det indre alarmberedskab i gang. Det kan være, at den bare ser en anden hund, den ikke kan lide. Det kan også være, at den har set en skraldespand, den synes er farlig. Det kan være, at den ikke vil ind hos dyrlægen, og hele kroppen stivner på den. Det behøver ikke betyde, at det i sig selv er noget, der vil udløse et blivende traume i hundens krop, at den har de her stressreaktioner. Det handler mere om også, hvordan hunden kan afreagere efter sådan et traume. Jo bedre den er til at i stand til at afreagere efter et chok eller et stresset situation, jo mere robust dens nervesystem er, jo hurtigere kommer den så også over et chok. Og mange hunde, de gør jo noget, der er rigtig godt for dem faktisk. De ryster sig. Og det er faktisk en måde at få det ud af kroppen på. Og jeg vil virkelig anbefale her, at hvis du oplever noget, du synes er stressende, eller chokerende, eller rystende, så det kan være alt fra, at du får din chef skælder dig ud, eller du har en ubehagelig kunde, eller du er lige ved at blive involveret i et trafikuheld. Så prøv næste gang, du oplever sådan noget. Luk din kontordør, eller når du kommer hjem, så ryst din krop simpelthen igennem. Sæt eventuelt noget musik på, eller et eller andet, og så bare sæt kroppen i svingninger og prøve at ryste. Det gør virkelig noget godt for ens krop. Så det er slet ikke så tosset, når jeg skriver her, gør som hunden, prøv at ryste det af dig. Så mange gange, der ser vi jo altså, at hundene, de ryster en stresset oplevelse ud af sig. De hilser på en hund, de er lidt bange for, og når de så går derfra, så ryster de sig lige. Og på den måde, så får de altså lige den her stressede eller chokerende oplevelse ud af kroppen. Hvis ikke kroppen får sluppet den her oplevelse lige med det samme, så kan det simpelthen læres i kroppen. Bindevævet husker, kroppen husker, og bindevævet strammer op. Og det betyder, at næste gang din hund vil opleve en lignende situation, så kan kroppen simpelthen huske det her. Så mange af de her psykiske traumer, det kan sagtens komme af en enkeltstående hændelse, men mange gange er det også noget, der er bygget op hen over tid, fordi hunden bliver retraumatiseret. Jeg kan prøve at komme med et eksempel, for eksempel en hund, der går hen ad fortovet med sin ejer, og så kommer der en hund løbende ud af en have og gør af den. Og den bliver forskrækket, og hele kroppen spænder op, og hunden får måske ikke sluppet hele det der chok helt.
får det ikke helt ud af kroppen. Næste dag møder den en hund på en mark, der løber hen mod den og gør af den. Så kan kroppen huske, hov for søren, i går oplevede jeg en lignende hændelse, og så går den straks i alarmberedskab. Og til sidst så kan det være, at hunden kan huske, dens krop kan huske, at andre hunde er farlige, de kommer løbende imod mig og gør af mig, og så reagerer kroppen og dermed også hunden, fordi hele dens indre alarmberedskab bliver sat i gang, selvom hunden er 200 meter væk. Så på den måde kan det ligesom blive bygget op. Og det, som man måske tror er årsagen, er faktisk slet ikke årsagen. Det kan være noget helt andet, fordi hundene har det jo også med at generalisere. Så hvis hunden har set en skraldespand, der var farlig, så kan det være, at den næste dag var en postkasse, og så er det noget helt tredje den fjerde dag, eller den tredje dag. Så derfor så kan det blive, nogle gange kan det være svært at vide helt nøjagtigt, hvad der er årsagen til det. Men kroppen kan huske det, og bindevævet vil straks stramme op. Og måske har du også selv prøvet det, hvis du har været involveret i et uheld eller et eller andet. Så næste gang du oplever noget lignende, så vil din krop reagere. Selvom du måske rationelt kan sige, jeg har godt nok været involveret i et uheld for 3 år siden, og den der bil, der kommer kørende mod mig nu, den er jo 1 kilometer væk, men kroppen reagerer uafhængigt af, hvad du egentlig tænker. Og det sker altså også for vores hunde. Og vores hunde er desværre bare ikke rationelt tænkende mennesker, som vi er. Så de kan godt reagere på en lidt anden måde. Det er også det her, der giver posttraumatisk stresssyndrom hos for eksempel soldater osv. osv. Så, vi skal lige have der. Så har vi en nerve, som jeg lige vil komme kort ind på. Altså alt det her, det kunne jeg jo holde et helt foredrag om, og faktisk har et helt kursus om det her med chok, traumebehandling til hunde på 3 dage. Så det her, det er jo virkelig bare lige en lille snert af det, I får her. Men en stor del af vores stresssystem i kroppen bliver faktisk reguleret af en nerve, der hedder vagusnerven. Og vagusnerven, den udgår fra bunden af kraniet. Det er en af de 12 kranienerver, vi har. Den bliver også kaldt den vandrende nerve, fordi det er den længste nerve, vi har i kroppen, og den kommer ud i bunden af kraniet, og så går den på ydersiden af nakkehvirvlerne ned, og så nu viser jeg bare på mig selv her, ind i brysthulen, hvor den så forgrener sig ud til alle organer, går videre ned igennem mellemgulvet og ned til tarmsystemet og de organer, der er dernede. Så den har forbindelse til alle organerne. Og dens vigtigste opgave, det er egentlig at skabe ro og balance i systemet, når der har været en stresstilstand. Så lad os sige, at den her hund, der er til agility-stævne, den løber rundt på banen, og den yder sit bedste, og hele dens krop er i stress, fordi at og dens hjerte pumper, så musklerne får masser af blod, og lungekapaciteten bliver øget, osv. osv. Når den så kommer hjem, så skal den jo gerne kunne slippe det stress og slappe af. Og når det så sker, så tager den her vagusnerve over og stabiliserer alle de her funktioner i de her forskellige organer. Hvis hundens system bliver ved med at være i stress af en eller anden grund, og har det her indre alarmberedskab kørende, så kan det altså også påvirke hele det her system. Og det er derfor, at nogle hunde får det, vi kalder stressmaver, altså at de er lidt op at køre, og så får de simpelthen tynd mave, eller dog lind mave. De er ikke sådan, de har diarré lige frem, men i hvert fald lind mave. De kan også få hård mave af stress, osv. osv. Så der er en masse andre funktioner i kroppen, som vi måske ikke lige tænker over, der faktisk bliver påvirket af, at hunden er i en stresssituation. Og er den det længe, ligesom os mennesker, så bliver man jo altså syg af det. Men vi kan gøre en hel masse med forskellige former for kropsterapi, blandt andet kraniosakralterapi, som jeg arbejder med. Jeg arbejder jo også med organterapi, så der går jeg ind og arbejder inde på bindevævet i selve organerne. Men jeg vil også sige, at hvis vi har med stress, chok og psykiske traumer at gøre, så er det ikke altid nok, det er ikke altid nok kun at behandle kroppen. Mange gange så er vi også nødt til at hjælpe hundene med noget adfærdsterapi, fordi der kan være noget vanetænkning, der skal ligesom omkodes. Så at krop og hjerne ligesom begynder at spille sammen.
Jeg vil sige, at i forhold til sådan noget som chok-traumebehandling hos hundene, der synes jeg har mest succes, hvis det sådan er en enkeltstående ting. For eksempel en hund, der har været, altså hvor bilen, eller ja, de har været involveret i et biluheld, og hunden er blevet forskrækket. Så kan jeg meget nemmere arbejde med det, fordi det er ikke noget, den bliver ikke retraumatiseret næste dag, eller det er over et halvt år, og det er sket, og lige pludselig så er det bare en dråbe, der får bæret til at flyde over. Så det er der, jeg selv føler, at jeg sådan får mest effekt af det, kun ved kropsbehandling. Men rigtig mange af de andre udfordringer, hvor at jeg arbejder med det her, der handler det altså også om, at ejerne skal have nogle værktøjer, så de kan hjælpe hunden med at få omkodet nogle ting i hjernen simpelthen. Så er et af de store spørgsmål jo også, kan vi simpelthen fodre vores hunde til et sundere bindevæv? Og det vil jeg jo rigtig gerne sige, at det kan vi, men der er forskningen altså ikke helt enig. Det de ved, det er, at man kan i hvert fald fodre til et dårligt bindevæv. Så det vil sige, at hvis man ikke giver sin hund de rigtige byggesten til, at kroppen kan danne et sundt bindevæv, så kan vi i hvert fald fodre til, at hunden får et dårligt bindevæv. Her er det især vigtigt i hundens vækstperiode, altså mens den er valp og mens den er unghund, at man sørger for, at den får de rigtige byggesten. For det er her, at bindevævet dannes. Når man er voksen, som hund eller menneske, så har vi det bindevæv, vi har. Så kan man faktisk ikke øge mængden af det ret meget. Det er ikke sådan, at man kan sige, nu laver vi en masse bindevæv, fordi så bliver det meget bedre. Faktisk har jeg jo lige på nogle slides for lidt siden fortalt om, at for meget bindevæv er heller ikke godt. Så vi har hvad skal man sige, en stabil mængde af bindevæv, og hvor sundt det bliver, det er altså afhængigt af, hvor gode byggesten vi har givet vores hunde i deres opvækst. Så simpelthen, det er de rigtige byggesten, der er en forudsætning for, at hundene har et sundt bindevæv, og det er altså som sagt vigtigst under opvæksten. Man ved fra nogle studier, at sådan noget som glukosamin, det danner ikke mere brustvæv hos voksne hunde. Så når først hunden er voksen, så kan man altså ikke gøre noget for at stimulere dannelsen med sådan noget som glukosamin. Man ved også fra studier på mennesker, at kollagentilskud, det hjælper heller ikke til at give mere kollagen i huden. Jeg tilstår gerne, jeg er røget med på den her med at tage kollagentilskud, og jeg synes, det har en effekt på min hud. Det har faktisk også haft en positiv bivirkning, at jeg har altid døjet med om vinteren, så fik jeg enormt tørre slimhinder i næsen, så jeg faktisk kunne få næseblod i løbet af natten, fordi især om natten blev mine slimhinder i næsen simpelthen så tørre. Og efter jeg begyndte at tage kollagen, så har jeg ikke det problem mere. Men det, som forskningen viser, det er, at det kan godt være, at vi putter en masse kollagen ind i vores krop, men det bliver bare lagret. Altså det bliver ikke brugt til noget. Men det, som sådan et tilskud faktisk måske gør, det er, at de celler, der så er i kollagenet, der allerede er i huden, for eksempel, de bliver bedre til at binde væske. Og det giver jo også meget god mening, at når vores hud begynder at blive lidt gammel og slap, når den så bliver lidt mere væskefyldt, så kommer den jo til at se lidt strammere ud, og nogle af de her små rynker forsvinder. Og det giver også god mening i forhold til mine slimhinder i næsen, for eksempel, at de bliver lidt mere væskefyldte og knap så tørre. Så alt det med tilskud og sådan noget, det er nok desværre en god myte. Men hvis du selv tager kollagen-tilskud og synes, det hjælper, så synes jeg bare, du skal fortsætte med det, for det gør jeg i hvert fald. Men hvorvidt det kan hjælpe vores hunde at give dem tilskud, kollagentilskud og sådan noget, det er der altså meget, det er meget tvivlsomt. Og jeg vil ikke komme nærmere ind på, hvad de rigtige byggesten er i forhold til fodring, fordi at der kan jo være meget forskel fra den ene hund til den anden hund, hvad der er det bedste foder til netop den hund. Og da jeg ikke er foderekspert, så vil jeg meget gerne henvise til nogle af dem, der er det, som sikkert har rigtig meget forstand på det. Så var et af de andre store spørgsmål jo,
om vi så kan træne vores hunde til et sundere bindevæv. Og det er jo sådan lidt mere min boldgade, kan man sige. Det man ved, det er, at jo som sagt, at bindevævet er meget mere levende væv, end man hidtil har troet. Og forskning viser altså, at det tyder på, at belastning, altså en mekanisk belastning af bindevævet, det kan påvirke det i en positiv retning. Det er jo som sagt noget, man har lidt svært ved at forske i, fordi man ikke sådan helt kan måle det og teste på det, som man kan på andre væv i kroppen. Men der er altså noget i forskningen, der tyder på, at den her mekaniske belastning, hvor at bindevævet bliver strukket og trukket i og bliver skubbet til osv., det faktisk er med til at påvirke det i en positiv retning. Det betyder, at når der sker den her mekaniske belastning på bindevævet, så er der en lille øget omsætning i udskiftning af cellerne i bindevævet. Igen er der jo forskel på, hvor i kroppen at det her bindevæv sidder, og når jeg taler om det i forhold til træning, så snakker jeg om bindevævet i bevægeapparatet, og det udgør cirka omkring 10% af alt det bindevæv, vi har i vores krop. Så det er en meget lille del af det. Rigtig mange andre dele af bindevævet opfører sig på en helt anden måde. For eksempel vores hud. Jeg mener, det er for mennesker, der bliver al vores hud udskiftet hver 3. uge, og for hunde er det hver 4. uge. Så er der simpelthen kommet et helt nyt hudlag. Så der sker bindevævscelledannelsen og den omsætning, det er jo meget hurtigere, end det gør for eksempel i sådan noget som sener og ledbånd. Men der er dog trods alt en lille forøget omsætning af det i positiv retning, når man snakker om det her mekanisk belastning. Og så er der også den positive effekt, at når man træner sin krop, så bliver bindevævet stærkere, og derfor bliver det altså også mere modstandsdygtigt over for sådan noget som skader. Så det træning, som bindevævet rigtig godt kan lide, det er faktisk det, vi kalder sådan helt almindelig aktivitet. Så det er ikke en masse udstrækning, det er ikke en masse løbetræning, det er ikke en masse hård træning, det som vi jo forbinder med cardiotræning osv. Det er faktisk helt almindelig aktivitet, hvor hunden bruger sin krop på alle mulige måder. Så en helt almindelig gåtur, hvor hunden kan løbe lidt, klatre lidt, kravle lidt, løfte benene højt, alt sådan noget. Det er faktisk en helt almindelig, virkelig god træning for bindevævet. Det elsker bindevævet bare. Så det der også er ved bindevævet, det er, at det er ligesom det lange seje træk, der gælder. Vi kan ikke gøre bindevævet meget mere smidigt eller meget mere stærkt lynhurtigt. Hvis vi er i virkelig dårlig kondition, så kan vi træne vores kondition op, og i løbet af 3 måneder kan vi måske løbe 10 kilometer. Så cardiotræning og konditionstræning, der kan vi gøre noget sådan for at booste ret hurtigt. Det kan vi ikke med bindevævet. Det er et langt sejt træk, og absolut ikke et quick fix. Og her skal man jo så også i den forbindelse være opmærksom på, at sådan noget som eller hvad skal man sige, overtræning, det kan give belastningsskader i bindevævet. Når det er sagt, så som jeg sagde før, så er bindevævet et bindevæv, der bliver trænet jævnligt, også stærkere og mindre modtageligt over for skader. Så en hund, der tit er ude at løbe frit, går lange ture med dens ejer, går igennem en skovbund, hvor den skal løfte benene højt, løber i klitter i sandet osv. Den vil have en helt anden forudsætning for at have en stærk og sund krop og et sundt bindevæv, end en hund, der sover 23 timer i døgnet, bliver luftet 3 gange om dagen på flad asfalt i 10 minutter ad gangen, og så 1 gang om året kommer den i skoven, hvor den så lige ser en hare løber efter den. Den hund vil have meget større risiko for, at der sker en skade, fordi dens bindevæv er slet ikke trænet til at kunne tage den her belastning. Så det vi jo også ser mange, og det tænker jeg rigtig mange af mine kollegaer vil ikke genkende til, at det er mange af de her overbelastningsskader, vi ser. Det er jo i
ikke så meget i musklerne, men det er faktisk mere i bindevævet i form af senepskader, ledbåndsskader osv. osv. Men det er også sådan noget som slidskader på brusken. Hvis, som jeg sagde på et tidligere tidspunkt, så hvis der er kommer en ledskade på et eller andet tidspunkt i hundens liv, så vil det påvirke bruskvævet i det led, og det vil være et led, hvor den tidligere vil danne gigt. Så hvis det allerede er i hvalpestadiet, unghundestadiet, at den får en skade i et bestemt led, så vil det altså kunne give den gener senere hen i livet. Og det ved vi bare, både os, der arbejder med det, men også forskningen viser det også, at sådan noget som slidgigt og overrevet ledbånd osv., det bliver bare aldrig 100% igen, fordi der kommer noget skade på det her bindevæv, og fordi bindevævet bare ikke reparerer sig selv på samme måde, som det i hvert fald i bevægeapparatet eller reparerer sig på samme måde, som det kan andre steder i kroppen, så bliver det altså bare aldrig 100% igen. Man har faktisk lavet noget forskning, hvor man har prøvet at komme friske bruskceller ind i et led, hvor der manglede bruskceller, for at se, om de så begyndte at danne noget mere brusk, men det havde overhovedet ingen effekt. Så den brusk, vi har, når vi er blevet voksne, det er den, vi har for evigt, så pas godt på den, både hos jer selv og hos jeres hunde. For når det først er væk, så er det væk. Så er der ikke noget at gøre ved det. Så har vi selvfølgelig også noget som kompensationsskader, fordi at hvis en hund for eksempel ødelægger et korsbånd og bliver opereret i det ene bagben, så er det, som jeg sagde før, så sker der en skade i det der bindevævsnetværk et sted i kroppen, og den vil aflaste det ben, og det vil sige, så vil det påvirke bindevævet. Ikke bare i resten af det ben, men i resten af kroppen også. Og det er så det, der kan give kompensationsskader. Når der er et sted, der bliver aflastet, så er der nogle andre steder i kroppen, der bliver overbelastet. Så hvis jeres hunde kommer ud for en skade, eller bliver opereret, så kan jeg kun anbefale, at man får hjælp fra en hundefysioterapeut til at få hunden genoptrænet. For en af de vigtigste ting ved genoptræning, det er faktisk at undgå kompensationsskader. Fordi det kan godt være, at hunden er opereret i højre bagben, og så har den gået 3 måneder med det her ben og aflastet det, og pludselig så er den også halvt på venstre forben, fordi den har lagt al sin vægt over på det forben og overbelastet ikke bare muskelvævet, men måske også sene- og ledbåndsvævet i det område. Så husk det, hvis der sker noget med jeres hunde. Ja. Så har vi sådan noget som massage og udstrækning. Og der viser forskningen faktisk, at det kan sætte nogle ting i gang, som gør, at vævet bliver en lille smule mere eftergiveligt. Men når det så er sagt, så kan det altså ikke stå alene. Så det er altså ikke nok, at du tænker, ej hvor smart, så behøver jeg ikke gå tur med min hund, så kan jeg bare sidde derhjemme og se Netflix, mens jeg masserer min hund, og så laver jeg lidt udstrækning, og så behøver jeg slet ikke bevæge mig ud i det dårlige danske vintervejr. Så let er det altså ikke. Det er jo, hvis vi tager udgangspunkt i en hund med et sundt, fornuftigt bindevæv, så kan man se, at ved at massere hundens krop, og også lave nogle udstrækningsøvelser, så kan vi altså gøre bindevævet en smule mere eftergiveligt. Det er stadigvæk aktiviteten, altså det som hunden, altså når den bevæger sin krop, det er faktisk det, der er det udslagsgørende. Forskning viser også, at udstrækningsøvelser kan øge bevægeligheden i den del af kroppen og gøre vævet lidt mere smidigt, men faktisk kun et par timer efter, at man har lavet de her udstrækningsøvelser. Det skal dog siges, at man kan godt se, at der hen over tid sker en forbedring. Så det vil sige, hvis man laver nogle udstrækningsøvelser gentagne gange hen over lang tid, så kommer der en forbedring i det område. Og her kan jeg også igen melde mig på banen med en historie fra mit eget liv, at jeg har i mange år gået til yoga 1 gang om ugen, og så i sommer der fik jeg nogle lændeproblemer, som gjorde, at jeg tænkte, det gik simpelthen ikke, så jeg begyndte at
at lave yoga derhjemme hver morgen, en halv time. Og jeg må bare sige, at i løbet af 2 uger, så var min krop meget mere smidig, end den havde været i rigtig, rigtig mange år. Så der sker altså noget, men forskerne har bare ikke helt kunne påvise endnu, hvad er det så, der sker hen over tid. Men det kan man altså godt se, at det sker der. Men sådan lige på den korte bane, så giver en udstrækningsøvelse altså kun en forøget bevægelighed i vævet, eller smidighed i vævet, i nogle få timer. Så det nytter ikke noget, at man bare en gang om måneden laver noget udstrækning. Altså det er noget, der skal gøres kontinuerligt, for at det åbenbart har en effekt på smidigheden i bindevævet. Så igen, hvis man har en hund, der er lidt stiv i kroppen, så få hjælp fra en fysioterapeut, eller en hundemassør, eller nogle andre, der er eksperter på det her område, til at lave nogle udstrækningsøvelser, der måske kan hjælpe til med at få lidt mere smidighed ind i din hunds krop. Og så husk på, at helt almindelig aktivitet ud at bevæge kroppen faktisk også kan gøre en hel del for det her med smidigheden i kroppen. Og den sidste ting, jeg har på denne her liste, det er restitution, fordi at ligesom alt andet i kroppen, så har bindevævet også brug for restitution. Der er noget, der tyder på, at bindevævet har en form for døgnrytme, så det vil sige noget af det slitage, der sker i løbet af dagen, det bliver ligesom repareret i løbet af natten. Hvis der så sker for stor slitage i løbet af dagen, og det ikke ligesom kan nå at blive repareret i løbet af natten, at det her lille rengøringshold, der sørger for, at det hele bliver renset og gjort ved, ikke har tid nok, så er det, at der sker nogle forandringer i vævet, og så får vi noget væv, der er lidt fortykket. Et eksempel på noget fortykket væv, det er, at jeg har set nogle billeder af, jeg har en uddannelse inden til behandling af heste også i øvrigt, og der var vores underviser, havde været ude til noget, ja, hun var ude at blive undervist, hvor at de dissekerede en hest, og det var en islandsk hest, som da de her elever kommer ind i lokalet, så er skindet taget af hesten. Og det, der var utroligt, hun har vist mig et billede af det, det var, at man kunne tydeligt se, hvor hvor sadlen havde ligget på hesten. Fordi den belastning, det havde været i bindevævet, det område, havde simpelthen gjort, at bindevævet havde gået ind og forstærket, kan man sige, hele det område. Så der var et helt tydeligt aftryk af, hvor at sadlen havde ligget på hestens ryg. Og det er jo meget tankevækkende. Nu går vores hunde jo heldigvis ikke med sadel, og selvom de bruger seler eller andre ting, så er det heller ikke noget, der sådan, de har på hele tiden, og som forhåbentlig belaster dem. Men det viser jo bare, at hvis vævet bliver udsat for gentagende, hvad skal man sige, overdreven slitage, så kan det altså ikke repareres. Så vil det blive for tykket i det område. Jeps. Så er vi ved at nå til vejs ende. Og så for lige at summe op, så vil jeg sige, at en bindevævsvenlig livsstil for din hund, det er altså, at du starter, når din hund er valp. Du skal sørge for, at den får et godt foder med de rigtige byggesten, så den får masser af sundt, godt bindevæv fra starten af. For når den er voksen, så har den det bindevæv, den har, og den struktur i bindevævet, som den nu engang har. Moderat motion og træning er også rigtig sundt for vores hunde. Det er også sundt for dem, at de har en god kondition, og det er også godt for dem, at de har stærke muskler. Men når vi ser på bindevævet, så er det altså helt almindelig moderat motion, som bindevævet rigtig godt kan lide. Så er du ikke en af dem, der løbetræner med din hund, eller går til agility med den, eller laver hundefitness, eller sådan noget, så behøver du altså ikke have dårlig samvittighed, for din hunds krop kan være nok så fin og holde godt op i alderen, når bare den får masser af moderat motion. Så skal vi huske, at de får masser af vand, så de har et væskefyldt bindevæv, som kan modstå en masse ting. Så skal vi huske, at kroppen skal have tid til at restituere, og altså også bindevævet. Og så til sidst,
Sørg for, at din hund får nogle kropsbehandlinger, så de her små slag og knups, som sætter sig i hundens krop, gerne, altså det er jo en rigtig god idé at gøre det i hele den periode, hvor hunden vokser op, at de her små slag og knups og sådan noget, som sætter sig som stivhed af bindevæv, bliver fjernet ret hurtigt, sådan at kroppen bare kan få lov at komme sig hurtigt oven på det og bygge sig rigtigt op. Et lille sammenstød med en anden hund i hvalpestadiet, det kan måske være det, der gør, at din hund har låsninger i ryggen, når den er 4 år, hvis ikke det er blevet fjernet med det samme. Så regelmæssige kropsbehandlinger, både som hvalp og unghund, og så selvfølgelig i den voksne hunds levetid, og måske med øget interval, når hunden bliver gammel. Det er mine bedste anbefalinger herfra. Så har jeg bare lige til sidst her en slide, der lige viser, hvor at I kan fange mig henne på internettet og på Instagram og Facebook. Og så har jeg jo forskellige uddannelser, jeg udbyder. Kraniosakralterapi, de starter i næste uge, og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg ved, at nogle af jer er med i dag. Jeg planlægger også at lave en uddannelse i organterapi til hunde i 2025, så hvis du vil med på KST-holdet, så er det altså også i 2025. Og så har jeg 2 kurser i bindevævsteknikker, hvor at du også som helt almindelig hundeejer kan være med på at lære nogle af de her teknikker, hvor at man kan gå ind og afspænde bindevævet. Der er et på Sjælland i april og i Jylland i juni. Og så er der et chok-traume-kursus til hunde, hvor vi går mere ind i dybden og arbejder med behandling i forhold til kroppen og choktraume. Og det er kun for behandlere, fordi der skal man altså have en vis professionel tilgang til det. Jeg skal lige have en tår vand. Så er du kraniosakralterapeut, uddannet hos mig eller hos en anden, kan du hoppe lige ind på sådan et hold, men hvis ikke du er kraniosakralterapeut, hvis du er fysioterapeut eller massør, så skal du have det her kursus i bindevæv først. Undskyld, jeg skal lige hoste en gang. Det var alt for nu. Nu bliver jeg da helt tør i halsen. Så vil jeg lige se. Min skærm, den flipper lige helt ud her. Sådan. Ja. Jeg går lige igennem og ser, om der er nogle spørgsmål her i chatten. Der var noget med lyd. Jane skriver noget om de weekendkurser, jeg holder i bindevævsteknikker. Ja, altså det er nogle teknikker, som er helt lavpraktiske, kan man sige. Fordi man kan sige, at som sagt, så kan man gøre en del med massage. Holder jo også selv kurser i massage og til husbehov, og jeg har jo en del af mine kunder, der har taget det her, og de gør rigtig meget for deres hunde selv. Men der er nogle teknikker, som er meget blide og meget skånsomme for hundene, så de hunde, der ikke er så glade for den her meget fysiske massage, bindevævsmassage, de er rigtig glade for de her bindevævsteknikker. Det er også mere skånsomt for os selv som behandlere, fordi vi skal ikke bruge så mange kræfter. Det bliver nogle teknikker, hvor vi lærer at arbejde i bindevævet, forskellige dele af kroppen, og der bliver også nogle forskellige, vi har sådan nogle, jeg ved, at der er mange, der har, også af mine kollegaer, der har været på kurser i de her myofascielle kinetiske linjer, som Tove Due blandt andet arbejder med de her bindevævsstrøg, der går på tværs igennem kroppen og på langs af kroppen, men vi har også nogle andre bindevævsstrukturer, som sidder for eksempel om... der er en, der har taget lyd på. Vi skal lige have slået det fra. Der sidder for eksempel omkring skuldrene på hunden, som vi går ind og lærer at afspænde. Så det er helt lavpraktisk, og hvis du aldrig har været behandler, og aldrig har fingrene i hunden på sådan en måde, så kan du sagtens være med. Men det er også for jer, der er behandlere, hvis I vil lære nogle nye teknikker, som ikke er så hårde ved hundene og for jer selv.
Og så er det Merete, der siger tak for i dag. Selv tak, Merete. Så spørger Anne om sådan noget som stamcellebehandling er penge ud af vinduet. Her var det i forbindelse med et flosset ledbånd i skulderen. Altså der blev jeg der svar skyldig. Jeg tror, at hvis du tænker på det her med, at de havde prøvet at putte celler ind, så mener jeg, at det var bruskceller. Altså at de havde prøvet at sætte ind i et led for at se, om det så kunne ligesom være med til at danne noget mere brusk. Og det havde i hvert fald en effekt. Stamcellebehandling er jo lidt noget andet. Man kan sige, at noget af det her kollagenmolekyle, det er jo faktisk kroppens stamceller. Så jeg skal ikke kunne sige, om det ikke kan hjælpe. Der må jeg blive der svar skyldig. Der skal nok være en ekspert på området, der bør svare på det. Jeg fortæller jo kun, hvad jeg har. Jeg har jo ikke selv forsket i det her. Jeg fortæller kun, hvad alle andre har forsket i. Og så har jeg uddraget essensen af det. Så spørger Heidi om bevægelse som opvarmning, om temperaturen måske også kan spille en rolle, ligesom at det vævet udvider sig i varme. Altså det, man skal tænke over, når man laver opvarmning med sin hund, det er, at det skal være funktionel opvarmning. Så du skal tænke over, hvad er det, du skal ud og lave aktivitet med din hund. Hvis du for eksempel skal ud og gå spor, så går din hund jo hen over en græsmark eller igennem en skovbund, hvor at den bare går i gåseøjne. Så der kan en fin opvarmning jo sådan set være, at man går fra sin bil og måske 1 kilometer ind i skoven, hvor det her spor er lagt, så er hunden varmet op i forhold til det, den skal lave. Hvis din hund løber agility, så vil jeg jo både sørge for, at dens konditionsniveau, eller hvad skal man sige, altså at hjerterytme, altså noget bliver pumpet lidt op ved, at man starter med at gå frem og tilbage i resttempo, så begynder man at sætte et løb på, så laver man nogle hurtige vendinger, og så laver man noget, der gør, at hundens smidighed også bliver varmet op, og dermed bindevævet. Så for eksempel nogle 8-talsøvelser eller noget, så det kommer rigtig meget an på, hvad for altså hvad man skal bruge opvarmningen til, eller hvad det er, man skal ud og øve efter. Så det jeg tænker, det er jo selvfølgelig, der bliver jo sat noget varme i gang i kroppen, men jeg tror lige så meget, at det handler om at få forberedt det her bindevæv på, at nu skal der arbejdes fra, at hunden måske har ligget stille i 3 timer og ventet på, at agility-banen blev sat op, og der var 20 andre hunde, der skulle løbe igennem, og så skal den pludselig på, ikke? Så lige med at forberede kroppen på, nu skal der ske noget, og så ligesom langsomt begynde at gøre det på den måde. Så husk altid at tænke funktionaliteten ind i opvarmningen af jeres hunde. Christian skriver, hvor man finder info og tilmeldinger om bindevævsteknikker i Jylland. Det finder du inde på min hjemmeside. Jeg tror kun, der er 2 pladser tilbage på holdet i Jylland, så skynd dig at melde dig til, hvis du gerne vil med. Der er lidt flere pladser tilbage på holdet i Sjælland, og det er fordi, vi kan være lidt flere i det lokale også, så der er plads til lidt flere mennesker, vi kan være samlet der. Men tilmelding og information finder du inde på min hjemmeside. Så er der en 06 60 73, jeg har ikke noget navn på dig, men der skriver, at det har virkelig været et spændende kursus. Tusind tak for det, siger jeg. Tak fordi du var med. Der kommer ikke flere bindevævskurser senere på året. Det har jeg i hvert fald ikke planlagt, som det er nu. Hvis der er kæmpe efterspørgsel, kan det godt være, at jeg laver et senere på året. Men jeg har nogle andre kurser, der kører i efteråret, og dem skal jeg også have tid til. Og så ellers så kommer det garanteret til næste år igen. Og du havde haft din hunde til behandling hos Tove Due så sent som i dag, ja. Altså, Tove Due, hun arbejder jo på en anden måde med det. Hun bruger jo akupunktur eller stemmegaffel på nogle akupunkturpunkter, og får bindevævet til at slippe på den måde. Jeg lærer jer, hvordan I kan gøre det med jeres egne hænder. Og så har man altid værktøjet lige ved hånden, kan man sige. Sabrina skriver tak for et fint seminar, om jeg kan anbefale noget god litteratur inden for emnet.
Det, jeg har ikke noget sådan specifikt, fordi det her, jeg har taget med i dag, det er noget, jeg har samlet fra forskellige artikler, jeg har læst på nettet. Øh, så jeg vil foreslå dig at prøve at søge på nettet omkring det, både på dansk, men også på engelsk. Altså, der er mange udenlandske artikler. Noget af det kan være rimelig nørdet og langhåret at læse sig igennem, men det er ikke sådan, jeg kan anbefale en bog, sådan lige umiddelbart, fordi det er stadigvæk mange af de øh, bøger, der findes omkring for eksempel fysisk træning af hunde, det handler stadigvæk rigtig meget om muskeltræning, og vi har ikke tænkt så meget det her funktionalitet ind. Det kommer der jo nok mere og mere, fordi det ser vi jo hos mennesker, at vi tænker meget mere funktionaliteten ind i træningen af mennesker, så det kommer der jo sikkert også til hunde. Men jeg kan ikke sådan lige umiddelbart sige, at den bog skal du bare tage fat i. Så det bedste anbefaling herfra, det er at læse på nettet. Altså prøv at søge efter nogle artikler der. Og Marianne siger tak for et fint webinar. Ciao fra Italien. Selv ciao. Det lyder da dejligt at være dernede. Godt. Og så tror jeg måske, at jeg kom ned til vejs ende i forhold til, hvad der var af spørgsmål i chatten. Så hvis der er nogen af jer, der har noget her på falderebet, I gerne vil sige eller spørge om, så er I meget velkomne til lige at slå mikrofonen fra. Og det lader det ikke til, det er. Jeg har et billede af en skøn Berner her på min skærm, der ligger og sover foran en brændeovn. Det ser rigtig hyggeligt ud. Det er Marianne, kan jeg se. Det er hendes hund, der ligger der. Hvad hedder det? Jeg sender det her ud til jer. Det bliver jo nok først i morgen. Og så har I 14 dage til at sidde og gense det i, hvis der er noget, I lige gerne vil se en gang til. Ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi I var med og gider at høre på alt det, som jeg synes er enormt spændende, og jeg elsker at nørde i og arbejde med. Og så vil jeg da håbe, vi ses en anden god gang, enten på et kursus hos mig, eller på et andet webinar. Tusind tak for i aften alle sammen. Kan I have det super godt. Vi ses. Hej hej.